Nu samler vi så børnene til en shootout. Vi stiller dem på en lang række bag ved straffekastlinjen, og de to forreste i rækken har en bold hver. Go! Forreste elev i rækken skyder. Hvis vedkommende scorer, afleverer han eller hun hurtigt til den næste i rækken. Hvis man ikke scorer, skal vedkommende have fat i bolden og forsøge at score, før den bagved scorer. Lidt længere hen. Hvis man bliver overhalet af den bagved, er man ude af øvelse. With your own path, with your own vision.